ser ordentligt ud. Ja, det bliver vist ikke meget bedre. Sådan. Mm. Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg, og mine briller, de er mega fedtede. Undskyld. Hvad fanden hedder den? Skulle jeg ikke have haft en jersey nål i? Godmorgen. I dag skal vi lave noget, jeg ikke kan finde ud af. Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra... Det var meget dybt. Der var et helt nede i kælderen. Hej, jeg hedder Lene. Nej, det var da utroligt. Hej, jeg hedder Tusse. Der er for meget fuglekvider. Ja. Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg vil gerne lære dig noget listigt, og her kommer der altså en flue. Jeg kan slet ikke huske, hvordan det er. Du skal sige, hej, jeg hedder Lene. Ja, yeah. Det skal jeg. Godt. Så følg med på vores YouTube. Der kravler noget i mit hoved. Shit! Ready? Ja, ja. Jeg kan ikke se en skid, så du kører bare. Er det lyd på? Ja, det går jeg ud fra. Det er godt. Og jeg har ingen fodpedal. Så har jeg ingen fodpedal. Det bliver altså en god julevideo, det her. Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof og Sy i Skanderborg. Bum. En sutteklud er det, jeg kalder... Nej. Så fik vi elastik i fødet. Nej, fødeenden. I fødeenden. Det vil jeg ikke. Her har vi henholdsvis en smal og en bred, og igen påvirker det, om Øps, den skulle lige tage om. Fordi den der, den er smal, og den er bred. Du er da også så nær til. Skal jeg sige mere om det? Nej. Skal jeg vel ikke? Nej. Er det ikke sådan? Jo. Ja.